Hold da helt kæft, gutter, hvor er der mange dejlige piger her i Norge, hva'? Oh yeah, det var en mega jackpot, der vil vi sende op hele mand. Ja. Oh yeah. Skål for den. Hvad med dig, Løg? Der er nogle dejlige piger. Nå ja. Ja. Men det er da godt nok også en dejlig planet. Ja, det er en dejlig jordklode. Ja. Kæft, hvor er han ulækker, mand. Jeg er helt enig, gutter. For en dejlig jord vi bor på. Men hvilken sang er det guttene skal frem til her? Skriv ditt forslag i kommentarfeltet og vær med i trekningen om en premie. Husk å legge ved en e-post så vi får tak i deg. God jul!